God bold til Bakis. Bakis er der! 1-0! Kører vi! Safrik har brudt på bands! Så er mulighed til Sousa her. Prikker den videre, og så er den 2-0 til AaB! Fremragende angreb, og Bakis dobbelt målscore! Rip. Det er der måske plads til Jonas Bakis. Ramkilde ligger inde centralt. Bakis. Stadig Bakis. Bakis. Og det er glimrende lader. Jonas Bakis. Ramkilde. Bare masser af plads. Stadig Ramkilde. Der kommer Jonas Bakis. Jonas Bakis 2-2. AaB får udlignet her. 18,5 minutter ind i anden halvleg. Deres venstre side af sted, Christian Sørensen, den dygtige bak. Bakis, glimrende træk, frispark. God detalje fra Bakis, der åbner fint op til Luka Bade i 12 år. Alene det er jo meget, meget spændende. Det her er også meget spændende fra Jonas Bakis. Der har flere gode muligheder. Lukas Højholds. Lægger den fra til Bakis. Det er hans spidskompetence. Gå ind i boksen og sparke. Med højre. Jørgen sparker op i. Bakis smider Aventa afsted. Tre OB'er.